Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Når det er, at I får tid til det, kan I like alle mine film ude på YouTube. Sådan der. Ja. Ja. Sådan der. Louis, du skal lige lægge sengetøj på. Ja, du skal. Takke herren for denne overdådige penis. Ja. Louis, offer dig ordentligt. Hvor har du været? Hvor har du været? Nå, hvad er så problemet, herre betjent? Jeg kan huske, hvor man til at gøre det. Ja. Hvad sker der så med mig, hvis det er min skyld? Så skal du deltage i en halv times forældresamtale. Det var hans skyld det hele. Han er umulig at styre. Vi er helt ud af den. Sådan der. Hvis du mangler et par bukser, så har jeg et ekstra par med. Jamen, du ved jo, hvordan drenge er. De er bedre til at gå hul på knæene. Hvorfor hjælper du mig? Jeg er ikke dit barn. Hvor er vi naboer? Jeg er sikker på, at din far vil gøre det samme. Hey, hvad er det med dig? Vil du virkelig gerne vide det? Selvfølgelig vil jeg det. En god far er det altid interesseret i en gris med en sjov hat! Hey, hey, det er jeres gamle ven Krusty med din nye svinekød-sandwich Fedtproppen. Hvis du kan finde en mere fedtet sandwich, så er du i Mexico! Og tak for i dag! Sådan der. Hvad kan det være? Jeg er temmelig sikker på, at 1000 er et slags tal. Too much? Ja. Er det ikke skønt at være gift med en, der er grotesk impulsiv? Faktisk gør det mig gammel tanke. Dimsen! Alle på halen, Homer. Jeg er sikker på, at det, der skete i klippen, var et forvarsel om præcis.
dig af med den gris. Hør, han kan lave en parodi på dig. Den er lige rød. Han kan også parodiere mig. Det smilede, jeg er tilgivet. Sådan. Man kan bare gøre alt med dit hår. Bart, når mine drenge er nogle værre hængemuler, så tager vi på fisketur. Så har din far nu sendt dig med på fisketur. Far, det er fair at bruge din sæklamme til at fange fisk med. Hvis man elsker fisk lige så meget som mig, vil man gerne have, at de dør en værdig død. Jeg tror sørme, der er bil. Kakao? Glem det. Kakao for tøsdrengen. Okay, knæk. Men hvis du skifter meningsdommen i vindueskarmen. Ja. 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 Hej Freja, min lille guldklum. Hvor er det fint. Men det allerbedste er, at han lytter til, tyder mere end når en mand han. Hvordan er der kommet Christ? Hej min lille skat. Spejlergris. Hej, pige. Gør de ting, som en spejlergris gør. Kan han svinge i sin spænd? Nej, han kan ikke. Han er en gris. Pas på. Her kommer spejlergris. Er det nu, vi har det sjovt? Lisa Simpson præsenterer en irriterende sandhed. Vi står ved en stillevej, venner. Hvis ikke vi gør noget nu, så tager jeg lige tråden. Er han ikke bare dejlig? Det er hørt. Okay, sagen er helt enkelt. Hvis ikke vi ændrer adfærd lige nu, så vil forurening i søen komme op på det her niveau. Det er ikke fedt. Nej. Dampe i søen. Jeg erklærer hermed undtagelsestilstand. Kode sort. Det er den værste far, der findes. Jeg er ikke på den måde. Det gør ikke noget. Springfield tager sig sammen. MCP i Plagerby. Undskyld, ingen dumpning i søen. Fint. Så smider jeg mit havemaskine. Chef, jeg tror, der var en død mand i den sæk. Det troede jeg også, indtil han sagde haveaffald, du. Og det er at høre efter, du. Lad os nu sørge for, at den her afspærring er fuldkommen idiotsikker. Kletus! Ja, chef. Okay. Jeg kan ikke. Jeg kan simpelthen ikke. Nej, det er ingen ej. Nogle gode idéer, vel?
Måske skulle vi også kysse bare for ud. Hvad foregår der her? Ikke noget. Jeg er ikke sikker på, at jeg synes, den gris skal være herinde. Og forresten, hvad gør du af dens efterladenskaber? Bare rolig. Jeg har udtænkt en yderst elegant løsning. Hej, Isabella, kin. Tæt, den flyder over. Har den filet i den store silo om på kun 2 dage? Jeg har hjulpet til. Hold mig stop. Jeg ved, du nogle gange har svært ved at samle tankerne. Jeg har en stærk følelse af, at det er den her krise, som farfar advarer os imod. Du må skille af med det affald på en ordentlig måde. Okay, March. Det skal jeg nok. Du kan jo tage spejdergrisen med dig. Han er ikke spejdergrisen. Så er vi her, Plopper. Håndtering af farligt affald. Det er løgn. Men der er lige en ting, jeg skal ordne først. Jamen, du må skynde dig, for de forsvinder hurtigt. Wow, det var tæt på. Det må tæres i. Så får vi lige mere med pejse. Hej, Isabella. Skal du kysse? Se engang. Man kan se de 4 stater, der grænser op til Springfield. Ohio, Nevada, Maine og Kentucky. Ja. Og hvis du kigger rigtig godt efter, så kan du næste... Men vi vil ikke betvivle den almægtige skaberværk. Åh, vi takker dig, herre, for det her rigtig fine, intelligente design. Godt gået. Hey, hvis du prikker 2 øjne mere ud, så... Hey, Amerikas Miljøagentur. Ross Cargill, chef for AMA. Jeg skal tale med præsidenten. Herre præsident? Ja, det er mig. Forureningen i Springfield har nået et kritisk niveau. Jeg hader den her job. Det hele kriser mig her, og verdens undergang mig der. Der er ingen, der ordner med en god job mere. Jeg savner Danny DeVito. Savner de? Sikke nogle vrede øjne og kæmpe tænder. Det minder mig om en jul i Kennedy's sommerhus. Herre præsident? Da de gjorde mig til chef for AMA, det blev rus, fordi de havde ansat en af USA's mindst succesrige mænd i regeringens mindst succesrige afdeling. Og hvorfor tog fanden, som gerne vil give noget tilbage? Hej, Freimus! Ved du hvad, Freimus, du må godt kysses i den her tro, ikke også? Godt, jeg har kogt deres muligheder ned til 5 utænkelige scenarier. Hej, Isabel! Jeg vælger nummer 3. Hvad kan jeg lede? Ikke det at læse. Nummer 3! Så, onkel Anders, så har du set Isabella, og det er den kanin, som Vivian får. Og det er bare lige så, I ved det. Nu ved I også det.